TV2 præsenterede Klaus Maria Brandauer i den Oscar-belønnede film Mephisto. Historien om en mand, der ville være verdens bedste skuespiller, koste hvad det ville. Meine Augen sind nicht mehr da. Ja. Meine sind nicht mehr da. Und mein Gesicht ist nicht mein Gesicht. Und mein Name ist nicht mein Name. Weil ich ein Schauspieler bin. Ah. Jürgen, weißt du, was das heißt? Ein Schauspieler? Ein Schauspieler. Das ist eine Maske. Hvor meget af sig selv kan man sælge ud af, før man har solgt sin sjæl? Mephisto. Se den onsdag aften her på TV2. Det er kl. 22.05. Til sidst i aften handler det om kunst og kristendom. Denne uges mesterværk er Lukas Cranachs billede af Adam og Eva i paradiset. En kristen malers opfattelse af syndefaldet i en tid, hvor renaissance og religionskrige havde rystet den kristne tro.